Kan de lide orientalsk mad, så er denne ingefærrod lige sagen. Men har de lidt knas med bevægelsesapparat, så er det ingefær i denne her form, de har brug for. Futura ingefær er fremstillet på basis af en viden, der går helt tilbage til de gamle kinesere. Og de var jo ikke så dumme. Det er mine kunder nu heller ikke, når jeg fortæller dem, at jeg sælger Futura ingefær rundt regnet 20% billigere end de fleste andre kendte mærker. Så skal de bare se. Kommer der fut i dem. Futura kosttilskud til supermarkedspris.